Så kommer der en lille video her. Og rusten, som jeg talte om. Nu håber jeg lige, at den kan findes her. Jeg skal lige have styr på det her skikamera her. Så vi vil være der. Jeg håber, det kan ses her på kameraet her. Men der er en lille smule her. Og det har i hvert fald ikke spredt sig, siden jeg fik den. Jeg har nøje holdt øje med den, for at se, om det vil udvikle sig, om det er noget, jeg skal gøre noget ved, eller hvad jeg skal. Der er i hvert fald en lille smule, men så meget er det sgu nu heller ikke. Og her er der i hvert fald ikke noget at se overhovedet. Og det er der sgu heller ikke hernede af, hvor der plejer at være noget. Bagagerummet er så stort, du kender det jo, du har selv haft en. Hvis vi går en tur rundt om skærmen. Lad mig lige gå på hug. Nu har jeg nu ikke fået den vasket eller noget som helst, men skærmen er der sgu heller ikke noget i. Som du kan se her. Den der i hvert fald. Så går vi lige rundt. Bagdørene. Ikke noget at komme efter overhovedet. Nu er det her i hvert fald beskidt og regn og hvad vi har. Og bagdøren. Ja, den ser nu også meget fin ud. Her i hvert fald ved panelerne. Under dørene. Der skulle heller ikke noget at komme efter. Der er kommet nye bremser på. Som du kan se her. Inde i kabinen. Ja, det ser sgu fint nok ud. Lad os gå ind og sætte dig, så kan du være med. Jeg har været så rar, og så give den sådan en pyntelister. Det synes jeg nu er meget frækt. Over det hele faktisk. Kan du også se ved radioen. Der er også lidt pyntelister og hen ved rattet derom bagved. Og langs fordørene også. Ja, du kan se armlænet. Det plejer nu at være slidt på de fleste i hvert fald. Det er det ikke her. Himlen er ganske udmærket også. Så har vi en mikrofon derovre. Og Pioneer anlæg med USB og med Bluetooth til telefonen og med app-radio, det vil sige fra din, hvis du har en smartphone, jamen så kobler du dig på, og så kan du simpelthen afspille det musik, du har lyst til. Varme i sæderne, ESP, antispænd osv. osv. Fartpilot. Ja, hvad har den? Toglygter og det ene og det tredje, det kan du se i annoncen også. Lad os gå lidt rundt. Jeg lukker lige for det er ved at regne en lille smule, synes jeg. Så. Du kan også kigge rundt omkring her, at der er ikke så meget. Typisk så plejer der at være rundt omkring dørhåndtagene og så videre. Og der er en lille bitte smule her, kan jeg se. Skal jeg lige få styr på det her fokus. Ja, det er sgu noget, der kan poleres væk, det her. Det er det typisk ved de fleste. Jeg har en lille smart Sparko-antenne på. Jeg synes, jeg har klædt den meget fint, faktisk. Fordørene. Også udmærket. Og der er der også en pynteliste rundt omkring hele bilen. Det koster jo ikke særlig meget. Det koster, hvad koster det? 4-5 euro for nogle meter eller sådan noget på eBay. Og grunden til, at de er så billige, jamen, det er fordi, at
De holder kun til en vinter. Som du kan se, så ætser simpelthen, salten dem. Men det er jo så man bare om at pille af, og så putte noget på til 4 euro igen. Jeg ser lige, om jeg har lige noget serviet her, så kan jeg lige tørre skærmen af, så du lige kan se. Der er lige noget her. Sådan nogle tør røv, babyrøv servietter. Lad os kigge. Der er en lille prik. Nu skal vi se, om jeg overhovedet kan finde den her. Der. En lille stenprik der. Og en lille stenprik der. Eller er det bare beskidt? Og det er en stenprik. En stenslag. Og herfra ser vi sgu til alle meget der. Udover alle de små kravler dyr, der er blevet dræbt på motorvejen. Og det er bare kravl, det kan jeg garantere dig for. For det kan jeg se, det er ikke sikkert, du kan se det på kamera her. Stenslag. Typisk har vi stenslag heroppe på foran. Det er jo værre noget, at det regner lige pludselig. Der er stenslag, og der er en... det er nogle små prikker, altså. Lad mig lige se, om jeg lige kan få zoomet ind her. Det er sgu så småt for fanden. Jeg håber, du kan se de bitte små stenslag, der er her. Der er en her. Men jeg har originale autopensellak halløj, og det skal bare dubbes. Med mindre du er en stor perfektionist, jamen så er det bare lige på med en hudbra eller give den en omgang lak, ikke? Lige foran. Nu skal jeg huske mit kamera her. Men det er jo det, der kommer jo her og kører 270.000, eller hvad den har gået, ikke? Rundt om den her skærm her, giver vi også lige lidt numseserviet her. Ja, der er sgu ikke noget af det. Der er sgu ikke noget. Og jeg prøver at fange de naturlige vinkler, hvor man vil kigge, og hvor man vil stå, hvis man kigger efter bil. Og vi kan også se ind under skærmene, at der er ikke noget påbegyndt. Bremser. Også nye som skrevet. Du kan se klodsen der er ordentlig klods tilbage. Jeg har været uheldig her for et par dage siden og give mit fælge et kantstenskys. Desværre. Nu skal jeg se her. Der kommer lige lidt ridser der. Men I oppe i Nordjylland, I kender jo alle sammen hinanden, så må ikke, at du kan få det lakeret til nogle billige penge, hvis det er alt for slemt for dig. Rundt omkring i dørene her, der er der altså heller ikke noget. Og døren her, håndtaget, det er bare beskidt. Der er også sådan en smart ur her i vinduet til parklight halløj, så du ikke behøver så skal tænke over din p-skive. Hvor fanden skal vi ellers hen? Jeg kan se lidt ridser her, og det er på selve dørhåndtaget. Du ved jo selv, hvor stor sådan dørhåndtag er, så kan du selv fornemme, hvor småt det her det egentlig er, som umiddelbart jeg vil mene, at det kan poleres op, hvis du har en poleremaskine. Bagskærme, den får du også lige en tur. Ja, fokus. Det er også bare, det er bare skygge, jeg kan se her. Der er ikke noget her heller. Det er bare skygge fra parkeringen fra den anden bil af. Og det samme med bagbremse.
Fælgene er ellers super fede faktisk. Nu kan jeg se, at der er gået 10 minutter. Jeg skal lige skynde mig, så jeg lige kan starte, og du lige kan se under hjelmen. Jeg har lige fjernet selve det der motorcover der, så du kan se her og foran, jamen der er du kendt ved, at der er børnesikringer, lås, og det passer jo til dig også, kan man sige, til de bagerste ruder, så børnene ikke kan åbne, og du kan låse de bagerste døre og så videre. Varme i spejle og så videre, og tankåbner og bagagerums åbner der. Nu fikser jeg lige nogle nøgler her. Ja, jeg vil da ikke snyde dig for den sidste traditionelle fejl her. Og det er, at der bliver sgu pillet der. Og det er der bare, jeg har ikke set den eneste folk rundt, som ikke har typisk det her. Der er regn her også. Krakeleringshaløj. Men det er så også det eneste. Og så en lille smule herovre på Fruens Plads. Jeg forstår egentlig heller ikke, hvorfor de laver det her. Zoom for pokker. Der. Kan du se, det er hendes negl. Men det koster fandme ikke særlig mange basøer, der er lige på at få lavet igen. Kilometerstanden på nuværende tidspunkt 287.200 kilometer. Og vi starter den der lige. Så. Det ser jo ganske fint ud. Ja. Og der er også den nye model, så der er jo faktisk blink i sidespejlene også. Motoren spinner jo som en mis. Den er ren over det hele. Nydelig. Jo, der er kommet nyt flexrør på. Dernede. Og sidste gang den fik skiftet tandrem, det er lige der. Så her er den bil. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan fange nogle forskellige vinkler af lyd og sådan, så du også kan høre med, at der virkelig ikke er noget at komme og sætte en finger på. Ny rem på klimaanlægget også. Ja. Hvad fanden skal jeg fortælle? Toglygter også intakte og... Ja. Det er det, tror jeg. Og under hjelmen her også kan du se, at der er sgu heller ikke noget rust. Det er bare beskidt. Det er bare regn. Yes.